Det var vist netforbindelsen, der droppede ud. Men jeg må være at fortælle om mit arvestykke. Den her dragkiste, som jeg altid havde været så glad for som barn og legede med. Og min mor havde sit strikketøj og sin knapæske. Og der var alle mulige spændende ting, den der dragkiste. Og da så begge mine forældre var døde, og jeg skulle rydde op efter dem, så havde jeg sådan en stille glæde over, at dragkisten, den skulle hjem og stå hjem hos mig. Og da jeg så fik hævet den ud fra væggen, så stod der en sæd bagpå, om at den skulle min datter have. Og jeg blev sådan lidt lang i ansigtet, og når jeg vil sige, det var faktisk kun min mor, der var død, min far var på plejehjem på det tidspunkt. Så jeg kunne snakke med ham og sige, når jeg så lige, at min datter, hun skulle arve dragkisten, og det var jeg bare sådan lidt ked af. Og så sagde han, nå jamen altså, den må jo gerne stå hjemme hos dig, så kan hun arve den en gang. Men jeg synes alligevel, at jeg måtte sige til min datter, at morfar har altså bestemt, at du skal arve dragkisten, vil du gerne have den hjemme og stå hjemme hos dig. Og det ville hun overhovedet ikke. Men jeg kunne alligevel mærke, at selvom det var sådan en lettelse, så var der alligevel en masse bånd i mig til den der dragkiste. Så jeg begyndte at give den væk i tankerne. Først til buddhaerne, og så, det gjorde jeg mange gange. Så efterhånden så forestillede jeg mig, at jeg gav den væk, altså i tankerne til alle mulige andre. Og i dag, der har jeg så med den her dragkiste, at den dag hun kommer og gerne vil have den, så tag den endelig. Altså den måde, vi kan løsne vores tilknytning til tingene på. Og det gør, at du ved, du kan føle dig fri, fordi nogle gange så er vi så bundne af vores materielle ting, at vi godt kan blive lidt indskrænkede. Og det var ikke kun vores materielle ting, det kan også være vores relationer til vores kære. Nogle af jer kan sikkert huske, at Buddha, inden han blev Buddha, mens han stadigvæk var prins Siddhartha, at der var han gift, han blev gift og fik en søn. Og den her søn gav han navnet Rahula, og Rahula, det betyder lænke. Og det kan man jo godt blive lidt forskrækket over, når man hører det første gang, men der er virkelig meget sandhed i det, synes jeg, fordi det er jo tit det, der sker i vores nære relationer, at vi har så mange bånd til hinanden, så mange forventninger til hinanden, som vi forventer, at vi skal leve op til, og det kan faktisk gøre livet rigtig meget besværligt for hinanden og sætte hinanden i bur på den måde. Så gavmildhed, det er den modsatte af det her. Definitionen er, nej, jeg skal lige sige, der er også mange historier fra Buddhas tidligere liv, hvor han har givet sin krop, for eksempel sin egen dele og så videre væk. Blandt andet er der en historie om, at han gav sin krop til en sulten tigermor på et tidspunkt, for at hun kunne ernære sine unger. Og det er altså ikke noget, hvis du læser den historie og føler dig inspireret af det, så er det altså ikke noget, der er passende for os at gøre, at springe over hegn i zoologisk have og give vores krop til tigerne. Med mindre vi er nået dertil, at vi ingen tilknytning overhovedet har til vores krop. Men der er jo andre måder, vi kan, hvis man gerne vil give sin krop, vi kan gøre det på. Vi kan give blod. Vi kan bruge vores krop til at arbejde for andre, for eksempel. Der er også nogen, som testamenterer deres organer til andre osv. Men hvis man vælger at gøre det, så skal du være fuldstændig overbevist om, at det er virkelig det, du vil. Og det vil jeg gerne illustrere her med en historie om en af Buddhas elever, der hedder Shariputra. Og Shariputra var sådan ret højt udviklet bodhisattva. Og det fortælles om ham, at han en dag, han gik på vejen, der mødte han en mand, som var handicappet. Den her mand, han havde ikke nogen arme. Og ifølge historien, så spørger manden Shariputra, du har jo to arme, jeg har ikke nogen, kan jeg ikke få en af dine?
Og Shariputra, der var så højt udviklet bodhisattva, og mente, jamen, han havde ingen tilknytning til sin krop, sagde, jo, selvfølgelig, det kan du da. Og han ville så give det bedste, og det bedste, det var den højre arm. Så han, ifølge legenden, der hugger han sin højre arm af. Og så vil han række den til manden, men så er han jo nødt til at tage den med sin venstre hånd, ikke også? Så han tager armen og rækker den til manden, og den her mand uden arme vil overhovedet ikke tage imod den, fordi han siger, tror du, jeg vil have noget, som du giver til mig med venstre hånd? Og nu skal vi jo forstå, at i den indiske kulturkreds, der er venstre hånd regnes for at være uren, fordi det er den, man, der var ikke så meget toiletpapir, vel? Så den højre hånd var den, man spiste med, den venstre hånd var den, man tørrede sig bag i med, som tror jeg stadigvæk, der er nogle steder ude på landet, ikke? Og ifølge historien, så bliver Shariputra simpelthen så vred, at han falder ned af sit høje bodhisattva-stade. Så det vil jeg have sagt til advarsel. Man skal virkelig være fast overbevist om, at det er noget, man vil, før man begynder at give sine organer væk. Ja. Gavmildhed er ligesom de andre paramitaer primært en mental indstilling. Hvis ikke det var det, så ville en fattig person jo ikke kunne praktisere gavmildhed. Der er mange historier også om en fattig kone, som hun har ikke noget at give, men hun visualiserer, at hun giver et ocean, offrer et ocean af røgelse osv., og dermed når at have tilstanden. Gavmildhed defineres som ønsket om eller villigheden til at give, hvis man bliver bedt om det, eller hvis det er nødvendigt. Det handler ikke om at give sin sidste skjorte væk. Det handler heller ikke om at have dårlig samvittighed, fordi man har noget, og nogle andre har ikke nær så meget som en selv. Vi må selvfølgelig gerne nyde det, vi har. Men hvis der er nogen, der har brug for, at vi hjælper dem på en eller anden måde, og er gavmilde over for dem, så har vi lejligheden til at praktisere gavmildhedens paramita. Men gavmildhed, det er jo ikke kun med materielle ting. Vi kan også naturligvis være gavmilde med vores venlighed med vores dharmavisdom, hvis vi kender til dharmaen. Så det er altså de her tre områder, vi kan praktisere gavmildhed på, med materielle ting, med beskyttelse og venlighed, og med dharma. Og det er klart, den højeste form for gavmildhed, det er selvfølgelig gavmildhed med dharma, fordi det kan vi bruge til at befri os fra samsara. Jeg vil lige kort nævne definitionen på de andre paramitaer, inden vi fortsætter med gavmildhed. Etik, det er den næste paramita, det er ønsket om ikke at skade andre, tålmodighed, evnen til at kunne tage det, hvad enten det er sygdom eller dharmapraksis for den sags skyld, eller andre udfordringer, entusiasme, glæden ved gavnlige handlinger, om meditation, det er evnen til at kunne holde sindet på et gavnligt objekt, så længe som man ønsker det. Og visdom, det er evnen til at skelne mellem gavnligt og skadeligt, samt forståelsen af de to sandheder, den relative og den ultimative sandhed. Så når vi praktiserer paramitaen, så gør vi det i sammenhæng. For eksempel, når vi giver noget, så giver vi kun noget, vi er kommet ærligt til. Altså vi giver med etik. Vi giver også med tålmodighed. For eksempel hvis vedkommende er ligeglad med vores gaver, så bliver vi ikke sure eller vrede over det. Jeg tænker, at du får aldrig noget som helst af mig mere, eller jeg vil aldrig nogensinde hjælpe dig med noget mere, eller hvad det nu er, vi nogle gange kommer ud i, hvis ikke vi føler os værdsat. Men vi giver også uden bagtanker, uden at ville modtage noget igen. Simpelthen bare med hjertet, så næste gang du giver noget, så giv frit fra hjertet og læg mærke til,
Hvad gør det ved dig, når du gør det? Ja. Lidt mere om gavmildhedens paramita, og der vil jeg starte med et citat fra en bog, jeg nævnte sidste gang. Nu er jeg måske ikke huske, at en forfatter, der hedder David Michi, det var den der grønne bog, der hedder Enlightenment to Go. Han siger, when we practice the perfection of generosity, our main area of focus is our mind. Altså når vi praktiserer gavmildhedens paramita, så er vores fokus der på sindet. Do we recollect our bodhicitta motivation initially as a contrived thought, but more and more out of habit? Husker vi på vores bodhicitta motivation, er det blevet en vane for os at give? And how genuinely heartfelt and spontaneous is our giving? Og hvor oprigtig og spontan er vores gavmildhed? Og så siger han, for me, quite a useful barometer is when charity collectors come door knocking, or when I encounter a collector on a street corner. For mig, siger han, er det et meget nyttigt barometer for min gavmildhed, når der kommer nogen indsamlere og ringer på min dør, eller når jeg møder en indsamler nede på gadehjørnet. Hvad er min første tanke? Is it to avoid having to deal with the request out of miserliness? Er det at undgå at beskæftige mig med anmodning ud af, på grund af nærighed? Sometimes cunningly disguised as being in too much of a hurry. Nogle gange forklædt, som at jeg er for travlt, det kan jeg ikke beskæftige mig med lige nu. Is it to check the charity being collected for? Er det for at ville undersøge den velgørenhed, det bliver indsamlet til? Or do I sincerely think, great, an opportunity to practice the perfection of generosity? Eller tænker jeg virkelig helt oprigtigt? Fantastisk. Nu har jeg muligheden for at praktisere gavmildhedens paramita. Der er i den tibetanske tradition, der er der nogle særlige ritualer, hvor man, det kan være nogen af jer kender dem, hvor man holder en tandstik mellem sine hænder. Og den her tandstik, det er altså sådan en stor kæp, fordi den er sådan lidt spidset til ned i, ja, sådan her, den konisk, så bliver den kaldt en tandstik. Og den tandstik i det her ritual, den holder man i midten af en tegning af en mandala. Og når man føler, at nu er den i balance, så giver man slip. Og der, hvor den her tandstik, den falder, det viser så, hvad det er, man skal praktisere i det her liv. Og jeg har deltaget i det her ritual en helt, helt gang i forbindelse med indvielser. Og hver gang, så falder min tandstik det samme sted. Og der, hvor den falder, det er på gavmildhed. Det er lidt morsomt, ikke? Jeg har for nogle sommer siden undervist jeg på en højskole, og der havde sådan nogle små kort med, som jeg delte ud. Jeg delte ikke ud, men folk kunne tage et kort. Og der stod sådan forskellige små praksiser på, man kunne gøre. Og der var så en af deltagerne, hun var ikke tilfreds med det kort, hun havde trukket, så hun spurgte, må jeg godt tage et andet? Jeg siger, ja, det må du gerne. Så fik hun det samme anden gang. Og så sagde hun, men nu fik jeg det jo igen, må jeg ikke bytte igen? Jo, værsgo, siger så. Og så bytter hun igen, så får hun det samme for tredje gang. Så det er nogle gange, så bliver de ting, vi virkelig skal, altså vi får det bare at vide, indtil vi forstår det, ikke også, hvad det er, der er vigtigt for os at praktisere. Så gavmildhed, det har den funktion, at det skaber forbindelser. Det var det her med Rupa Kaya, ikke? Når vi henter kaffe til en kollega, når vi giver vores elskede blomster, får en bonus på arbejdet eller et nytårsgratiale, så knytter vi en forbindelse.
Det er ligesom, da vi var små og gik op til læreren og med et æble for eksempel. Det er en måde at vise vores værdsættelse på, og samtidig knytter man kontakt. Gavmildhed gør os glade. Det er faktisk videnskabeligt bevist. Der er nogen, der har lavet nogle undersøgelser, for man har delt en lille sum penge ud til forskellige folk, og så har bedt dem, sagt til dem, du må bruge de her penge lige til, lige præcis til det, du vil. Og man har så bagefter spurgt folk, hvordan de har haft det bagefter, og hvad de brugte den her sum penge til. Og det dem, der så siger, at de har brugt dem på andre, det er også dem, der har oplevet den største tilfredshed i forbindelse med at bruge det her beløb. Jeg skal også sige, at det karmiske resultat af gavmildhed, det er, at man vil have alle fornødenheder i fremtidige liv. Og det har vi jo brug for, hvis vi vil praktisere gavmildhed også i fremtiden. Så sidst er i den buddhistiske tradition, at hvis vi er gavmilde over for nogen, som har gavnet os, forældre, lærere, sundhedspersonale osv., så samler vi flest fortjenester. Og fortjenester har vi brug for at nå buddhatilstanden. Visdom alene gør det ikke. Et andet område, det er nødlidende, ordinerede og templer, dharmacentre og klostre. Så er der sagt, at ordinerede bør ikke være gavmild med materielle ting, det er lægefolks opgave, men med dharma. Nogle af jer kender sikkert Thubten Chödrön, en amerikansk nonne, der også har undervist et par gange her i Pendeling. Hun taler nogle gange om fire forhindringer for at praktisere gavmildhed. Og de stammer fra Pali-traditionen. Det første punkt, det er, vi tænker slet ikke på at give. Altså den første forhindring. At vi slet ikke tænker på at give. Og det er fordi, vi ikke er i vane med at give. Og derfor må vi i virkeligheden praktisere gavmildhed nu, for at også kunne være gavmild i fremtiden. Jeg var engang på et vietnamesisk buddhistisk center i Tyskland, hvor også der var både nogle ordinerede. Og de havde nede i hallen sådan et kæmpestort whiteboard. Og der blev skrevet navne på og tal på og forskellige ting på vietnamesisk. Og vi spurgte så, hvad det var, der stod på det der whiteboard. Jo, sagde de, det var navnene på dem, der havde givet penge til stedet, og så stod der beløbet, og så stod der, hvad det havde givet til. Og hende, den her nonne, der viste os rundt, hun sagde, ja, hun var nogle gange sådan lidt ked af det, fordi der blev primært givet penge til blomster, til udsmykning af templet. Og det var også fint nok, det var ikke noget vej med blomster. Men hun sagde, at vi har jo også brug for andre ting. Vi har jo også brug for mad, for te og tøj og så videre. Ikke? Så vi spurgte, jamen, hvorfor giver de alle sammen blomster? Det var især kvinderne, der gav blomster. Og det er fordi, at ifølge deres tradition, så bliver man smuk i næste liv, hvis man giver blomster. Så der er sådan noget, begge parter har noget ud af det, når de giver. Ja. Nå. Det næste punkt er, at en næste forhindring, vi har ikke ret meget at give, eller det er dårlig kvalitet. Og hvis det er sådan, det er, så kan vi tænke, at det er fordi, vi ikke var gavmilde tidligere, så høster vi nu det karmiske resultat af det, så vi har ikke ret meget nu. Så for bedre ting i fremtiden, som jeg kan være gavmild med, så må jeg være gavmild nu. Og det tredje punkt, det er, at den tredje forhindring, vi tøver med at give, fordi vi er meget tilknyttet til det, vi har, og ikke vil af med det. Apropos min dragkiste der.
Og det sidste punkt, det er, at vi føler, at vi mister, hvis vi giver. Vi gemmer alt muligt nogle gange, som vi egentlig slet ikke har brug for, fordi hvis vi nu skulle få brug for det. Og da jeg så havde forberedt mig, kom jeg til at tænke på, at for en del år siden, så havde jeg simpelthen forsamlet så mange bøger. Og de fyldte en kæmpe stor reol hjemme i min stue, og mange af dem kiggede jeg jo slet ikke i. Så på et tidspunkt tænkte jeg, nej, nu sorterer jeg dem altså, og så piller jeg dem ud, som jeg gerne vil beholde, og resten får jeg væk. Så jeg ringede til KFU Skole og spurgte dem ikke, de kunne bruge nogle bøger, og det kunne de i hvert fald på det tidspunkt. Så de kom og hentede i hvert fald halvdelen af mine bøger. Det var en stor lettelse at komme af med det store skrumle af en rev og de støvede bøger der. Jeg var nået frem til, at hvis der virkelig var nogle af bøgerne, jeg ville læse igen, så skulle jeg nok kunne låne dem på biblioteket. Så vigtige var de ikke. Så det var rigtig dejligt at få ryddet op i de ting der. Ja, de tre former for gavmildhed, dem har vi talt om, så jeg tænkte, vi kunne lige meditere et kort øjeblik. Dels lige for, at det, vi har talt om, kan få lejlighed til at synke ned, inden vi fortsætter med etik. Men også vil jeg bede dig om, at tænke over, hvordan du kan få mere gavmildhed ind i dit liv. Til hvem kan du give? Hvad kan du give? Og hvordan kan du give? Og altså ikke kun materielle ting. Vi kan huske, der var det ene punkt, var materiel gavmildhed med materielle ting. Så var der gavmildhed med venlighed, med sin tid, med sin beskyttelse, omsorg, kærlighed osv. Og det tredje punkt, det var gavmildhed med dharma. Så allerførst sidder vi bare et øjeblik og lytter til klokken. Så begynd med at udvikle en altruistisk motivation. Og forestil dig, at du giver. Først tænk på noget, der virkelig betyder rigtig meget for dig. Det kan være din kæreste, egen del, din sidste nyanskaffelse. Det kan også være en af dine kære. Forestil dig så i tankerne, at du offrer dette til buddhaerne. Og det er selvfølgelig noget, vi gør helt privat. Vi går ikke hjem og siger til vores kære, du, i aften har jeg offret dig til buddhaerne. Det er kun noget, vi gør med os selv i vores praksis. Og forestil dig, at buddhaerne tager imod din gave. Og sender lys og velsignelse til dig. Nu
lyset og velsignelsen renser både din krop og dit sind. Tænk nu i denne rene tilstand, som du nu befinder dig i. Tænk nu, hvad kan jeg give? Hvad kan jeg give? Og til hvem kan jeg give det? Og hvordan kan jeg give det? Det kan jo være noget så enkelt som et smil, et lyttende øre, opmærksomhed, nærhed. Det er bare nogle eksempler. Og hvis du har lyst, kunne det være spændende, hvis der er nogen af jer, der skrev nogle ord i chatten, som vi kan læse op til sidst. Altså nogle ord om, hvad du kom i tanke om, du kunne give. Og vi bestemmer selvfølgelig selv, hvad vi skriver. Vi afslutter meditationen. Spændende, om der er nogen, der skriver noget. Hvis I var her til stede alle sammen, så var det jo noget, vi kunne tage en snak om, men det må blive en anden gang. Så den næste paramita, det er etik. Og der er jo rigtig mange niveauer af etik, både i buddhismen, men også andre steder. Vi siger, etik, det er noget af det, der holder sammen på vores samfundsliv. Og vi finder det også inden for alle religioner. Og den religion, der vi finder i en buddhistisk tradition, er ikke så meget anderledes end den, vi finder inden for andre religioner. Men i en buddhistisk tradition har vi har flere niveauer af etik. Og så er også det, at etik, det kommer ind på førstepladsen i den buddhistiske tradition. Vi taler om, at vi arbejder på tre forskellige områder. Det første, det er etik. Det næste er meditation. Og det sidste er visdom. Og de her tre områder, de hænger sammen. Men vi starter med etikken. Og Dalai Lama, han siger et sted, at uden etik,
giver det ikke nogen mening at tale om spirituel udvikling. Det vil sige, vi kan ikke hævde, at vi er et spirituelt praktiserende væsen, hvis vi samtidig lever uetisk. Vi kan ikke stræbe efter at nå den fulde oplysning til gavn for alle levende væsener, eller kalde os et religiøst menneske og respektere Guds love, hvis vi praktiserer inden for en monoteistisk religion, samtidig med, at vi løber rundt og skader andre, snyder og bedrager osv. Så det kommer ind på førstepladsen. Næste område, det var meditation. Og meditation er jo i den buddhistiske tradition, det er det middel, vi bruger for at integrere det stof, vi lærer i undervisningen, eller det stof, vi studerer, altså helt den spirituelle vej, visdommen. Og vi er ikke i stand til at meditere, hvis vi lever uetisk. Fordi hvis du lever uetisk, så vil du hele tiden have en masse flimmer på den indre skærm. Dels lægge planer om, hvordan skal jeg nu komme ud af den her knibe, jeg er kommet i, eller man har dårlig samvittighed over det ene eller andet, man har gjort, osv. Så det skaber indre uro, så vi ikke er i stand til at samle os om meditation. Og hvis ikke vi er i stand til at meditere, jamen, så kan vi heller ikke integrere den visdom, som vi lærer i forbindelse med vores undervisning, i forbindelse med vores studier. Så altså de her tre områder, de er rigtig vigtige, og de understøtter gensidig hinanden, fordi jo dybere din visdom bliver, jo mere styrker det også din etik. Ikke? Fordi du vil forstå, at okay, når jeg skader andre, så skader jeg også mig selv. Grundlæggende kan vi sige, der er sådan, i hvert fald indledningsvis tre slags etik i den buddhistiske tradition. Det første, det handler om at undgå skadelige handlinger. Mange af jer kender de 10 skadelige handlinger. Det vil sige handlinger med kroppen, med talen og med sindet, som er til skade for andre og dermed også for en selv. Og de minder utrolig meget om de 10 bud. Vi siger med kroppen, så er det at undgå at dræbe, at undgå at tage noget, som ikke er blevet givet til en, at undgå at misbruge nogen seksuelt. Det var med kroppen. Med talen, så er det uvenlige ord, at lyve, at så splid, og så er den sidste, hjælp mig lige lidt, så splid, lyve, den er væk lige i øjeblikket. Ligegyldigt tale. Tak. Meningsløs snak. Godt. Lige præcis. Og med sindet, der er det onde hensigter. Det er grådighed. Og så er det noget, der er specifikt buddhistisk orienteret. Det er det, altså noget, vi kalder falske anskuelser. For eksempel at hævde, at karma eksisterer ikke, eller det er ikke muligt at nå oplysningen. Fordi hvis man hævder det, så falder ligesom helt grundlaget for at praktisere buddhisme jo også væk. Så det er egentlig, logisk nok. Når vi har fået lidt styr på at undgå de her 10 skadelige handlinger, så giver vi os et kast med at praktisere deres modsætning, som så er de 10 gavnlige handlinger. Og jeg tror, de fleste af os, vi vil nok hellere høre om alle de strålende gavnlige handlinger, som vi på gør, end vi vil høre om de der skadelige handlinger, vi skal lade være med. Ikke? Og der, jeg tror, det er fordi, det er så indgroet i os, ofte for eksempel bare sådan at sladre lidt om kollegaen, eller stikke en lille løgn en gang imellem, fordi det er det nemmeste, og så videre, og så videre. Ikke? Så det er virkelig svært at lave om på vores vaner i den retning. Ikke? Så det er nok grunden til det, at vi ikke er så vild med at snakke så meget om dem. Men i virkeligheden, må vi sige, at det er dem, der er hele grundlaget. Det er simpelthen at afstå fra de 10 skadelige handlinger, fordi hvis vi på den ene side gør en masse gavnlige handlinger, men samtidig med den anden hånd gør en masse skadelige handlinger, jamen,
så er vi jo ikke bedre end hygler. Vel? Så det er simpelthen det, der er udgangspunktet, det er at afstå fra de tilskadelige handlinger. Og der er også en del lægefolk, der aflægger løfter i forbindelse med afstå fra de tilskadelige handlinger. Og det var det, jeg nævnte i starten med afkald eller renunciation, at jeg besluttede mig for, at okay, de her skadelige handlinger, dem ønsker jeg ikke at udføre længere, så nu aflægger jeg et løfte over for en anden person om, at det er slut med det. Så er det jo ikke altid ved stand til at holde det, så heldigvis er der jo så nogle smuthuller, der er nogle renselsespraksiser, så vi kan rette op på vores etik igen, men det må vi tage en anden gang. Ja, så de 10 gavnlige handlinger, hvis vi vil gavne nogen, så må vi undgå at skade dem. Det siger ligesom sig selv. Så etik er det bevidste ønske om ikke at ville skade nogen. Hvis vi vil skaffe nogen af vejen, eller blot jorde dem, fordi de synes noget andet end os, tror på noget andet end os, osv., så er det ren og skær egoisme. Etik, det har den virkning på os, at vi kan se os selv i øjnene. Vi har ro i samvittigheden. Vi kan sove godt om natten. Ja, og vi undgår en masse konflikter med vores omverden. Så det er helt klart til gavn, ikke kun for andre, som kan være trygge ved os, hvis vi lever etisk, men også for os selv. Hvis vi nu prøver at tænke på en konflikt, vi har været involveret i, så er det let at se, at der har været højst sandsynligt været mindst én af de 10 skadelige handlinger involveret i den her konflikt. Hvis hele menneskeheden en dag besluttede sig for, at hverken ville slå ihjel, stjæle, være utro osv., så ville aviserne ikke have noget at skrive om den dag. Så i stedet så forsøger vi at reducere de skadelige tendenser i sindet, i tale og i handlinger med kroppen, og undgå at lade dem opstå. Og måden vi gør det på, det er ved at iagttage, hvad der foregår i vores sind, hvilke tilstande der er i vores sind. Og det er fordi, ifølge buddhismen, der udspringer alle handlinger af sindet. De tanker, vi har i vores sind, det er dem, der kommer ud af munden på os i form af ord, og dem, der fører til vores handlinger med kroppen. Så vi forsøger, øver sig, jeg skal lige have vand, undskyld. Vi øver os i at observere vores sind, tjekke, hvad er der nu i mit sind lige nu, er det gavnligt eller skadeligt, og hvis vi finder, at der er nogle skadelige tendenser i sindet, okay, jamen, så kan vi jo beslutte os for, at det vil vi rette op på, inden det løber af med os. Og det er faktisk ikke så svært, fordi det handler blot om at, det handler blot om at skifte fokus. Og det er ikke svært at skifte fokus og tænke på noget andet, men det er svært at huske at gøre det. Det er svært nu at fange det i opløbet, inden det kommer ud af munden på os i form af nogle ord, der måske sover en anden person. Ikke? Så altså, vi må øve os i at lære, hvad der er gavnligt, hvad der er skadeligt. Også overveje, hvis jeg nu går ud af den her vej her, hvis jeg handler på den her måde, hvad vil det så, hvad vil resultatet af det være? Jeg har også en anden mulighed, jeg kunne gå ud af den anden vej. Hvilket resultat vil det så føre til? Ups. Så det er nogle gange ligesom at skyde en lille buffer ind mellem den tilstand, jeg er i nu, og så mine handlinger. Fordi hvis vi bare handler på automatpiloten, så er det nogle gange, det løber af med os, og vi kommer til at sige og gøre et eller andet, der er sårende for andre, og som kan skade relationen. Nu tabte jeg lige noget, skal jeg lige samle op. ja. Klokken er mange. Jeg skal til at slutte, tror jeg nok. Jeg vil lige nævne til sidst den tredje form for etik, som også er meget grundlæggende, som
vi kalder de 11 måder at gavne de levende væsener på. Der er selvfølgelig også bodhisattva løftesregler, som jo også er en helt særlig etik, de tantriske regler osv., etik for munke og nonner og sådan. Og det vil jeg ikke gå ind i. Lige nu. Jeg vil godt lige nævne de her 11 måder at gavne levende væsener på. Som afslutning her, og jeg kan ikke gå ind og forklare så meget af dem, det tror jeg ikke tiden tillader, men jeg kunne nævne dem, og så kunne jeg måske uddybe noget af det næste gang, og så har du mulighed for at reflektere lidt over dem. Og det første punkt det er, at vi forsøger at hjælpe de væsen, der lider, med at blive befriet for lidelse. Så her er der altså tale om praktiske handlinger til gavn for andre, simpelthen, ikke? At forsøge at hjælpe de væsener, der lider, med at blive befriet for lidelse. Og det næste. At hjælpe andre med at følge den rette vej. Altså den vej, der kan være til gavn for dem. At hjælpe dem ud af en negativ kurs. Og jeg synes, det var meget inspirerende. Jeg hørte i radioen, at der var nogle somaliske mødre, der havde fået en pris for at hjælpe unge mennesker, især drenge, som sådan gik og hang ud i nærmiljøet, nede i centret og ikke kom i skole osv. Det gik virkelig til de her drenge med fuld autoritet og sagde, skal du ikke i skole, og har du lavet dine lektier osv. Og det var altså nogen, der havde fået øjnene op for, at det kan faktisk resultat at gå til de her drenge på den måde. Der skal man selvfølgelig også tænke på, hvilke altså ens egen kapacitet, hvad man er i stand til. Ikke? Jeg tror, hvis jeg ville gøre det, ville jeg få det på frakken. Ja, godt. Det tredje punkt, at hjælpe en person, som gavner andre på en meget positiv måde. Og det er et modgift mod jalousi. Ikke? At beskytte væsener mod frygt. At hjælpe en person, som er fuldkommen overvældet af lidelse, som føler sig ude af stand til at fungere, fordi han eller hun er fuldkommen domineret af en meget stærk lidelse, fysisk eller mentalt. At hjælpe dem, som er i en meget dårlig position, for eksempel fattige, ved at give dem mad og andre ting, de har brug for. At give husly til dem, som har brug for det. Det ved jeg, der er for eksempel nogle kirker, der åbner dørene for hjemløse, når det er meget koldt. At have en følelse af nærhed til andre. Det er selvfølgelig modsat at have en fjendtlig attitude, men at være imødekommende og have en følelse af nærhed. At handle i overensstemmelse med virkeligheden og gavne med en ren motivation. Ikke udføre forkerte praksiser. At være flittig i sin praksis. Så det var de 11 punkter. De 11 måder at gavne væsener på. Og jeg tror, jeg skal til at stoppe nu. Men vi kunne lige slutte med lige at sidde et kort øjeblik og lade det hele synke ned. Og du har altid mulighed for at se videoen igen en anden gang. Nå ja, der var spørgsmål, der var kommentarer. Ja, ja, ja. Godt. Julia, vi skal lige høre, hvad... Ja, der er flere, der er rigtig mange, der takker dig for, siger, det rammer lige, da Henriette, hun skriver fantastisk belæring, som lige rammer, hvor den skal hos mig i dag. Tak for den. Hun skriver så også, at under meditationen, det der kom til hende, som hun kunne være gavmild med, var opmærksomhed og omsorg. Rie siger nærvær, penge til hjemløse og andre i nød. Nina siger penge og tålmodighed. Så var der Alexandra, som spørger, kan jeg ofre mine personlige ønsker og drømme til Buddha? Ja. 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 Jeg skrev, at jeg ville spørge dig, om du ville svare her, men det, ja. Ja, så det kan du godt, Alexander.
Men ellers så er det, at du må gå ind og kigge den bag, for du vil blive rigtig glad over til, hvor mange, der siger tak. Ja, ja. Altid. Ja. Dejligt, dejligt. Godt. Tusind tak alle sammen. Det vil jeg glæde mig til at læse. Det er altid inspirerende at få lidt tilbage feedback. Så, vi sidder lige et lille øjeblik og lader det hele synke ned. Hvis der er noget særligt, du gerne vil tage med dig herfra i aften, så er det en god idé at lige tænke over det med åbne øjne et øjeblik. Og efterfølgende skriv det ned, så ikke du glemmer det igen. Så med de fortjenester, vi har samlet ved denne praksis her i aften, bliver årsag til, at vi hurtigt må nå Buddha-tilstanden til gavn for alle levende væsener. Tusind tak for i aften. Tusind tak, fordi I har været med. Og tusind tak til jer, som har sendt feedback på chatten. Og næste gang, det er lige præcis om en måned. Jeg håber, vi ses igen. Julie vil sige noget. Jeg vil bare sige, at skulle der være nogen, som har mod på lidt mere, så på lørdag, så laver Kasper Shamatha-meditation kl. 11, samme sted her på Facebook, og vi håber, at rigtig mange af jer har lyst til at være med. Lige præcis, ja. Godt. Tak. Tak, Julie. Så